Jeg siger dig tak for invitationen. Det, der drejer sig om, det er det her jubilæum, 100-års jubilæum. Og jeg hedder Johannes Nielsen. Jeg er lige blevet 97, og det er jo ufatteligt, men jeg går ud fra, at det er det her frisk luft og det her behagelige mennesker, der findes i byen. Jan Knudsen, han har anbefalet mig, at jeg skulle finde en plads til den her sten. Jeg kommer til Hirtshals i 1957, og der skulle jeg møde nogle islandske venner, som er på et kristeligt møde i Göteborg. Og der får jeg et brev. Jeg er kommet hjem fra Island og har været i tøjbranchen i nogle år i Brønderslev. Og så står der i det her brev, at vi kommer til Hirtshals søndag den dato, og jeg vil møde ham. Og det var den første møde, jeg havde i 1957, da jeg skal møde de her islandske venner. De skulle bade, når de kom til Hirtshals, og de klædte om på den grønne plads. Og det var jo helt utroligt. Så ser jeg en butik, som jeg kan se, at der måtte meget gerne komme en nye kræfter til. Og det viser sig jo, at det er faktisk lidt længere historie, for jeg får et møde med dem, og de accepterer også, at vi måtte godt købe forretningen. Og det er i 1960. Og det viser sig at være alle tiders. Og så startede jeg fortsatte engelsk beklædningsmagasin, som Idus Mikkelsen selv har været i Amerika i en 16-17 år, og kommet hjem og blevet gift med Marie Mikkelsen fra Lønstrup. Jeg har butikken frem til 2001. Jeg blev 80 år i mellemtiden, og jeg synes, det måtte være på tide at holde op. Det var jo ved målet at sige farvel til en butik, som man har haft meget, meget fornøjelse af her i byen. Men jeg kan i hvert fald fortælle en lille smule om den grønne plads. Der mener jeg, at stenen, vi skal finde en plads til den på den grønne plads. Den grønne plads har jo faktisk en lang historie. Jeg var næstformand i Handelsstandsforeningen. Der blev bevilget en byggetilladelse til en 2-etages ejendom på den grønne plads. Og det siger jeg til mig selv, at det kan ikke passe. Det kan ikke passe, at det eneste åndehul, der er tilbage, der ikke er bygget på, det er den grønne plads. Så går jeg ind til slagter Vilhelm Winter, og så går jeg ind til Hans O. Andersen, farvehallen, og så går jeg op til Ove Rasmussen, købmand, og siger, ved du hvad, der er noget her, jeg skal lige snakke med jer om. Vi bliver så enige om, at vi skal gøre et eller andet, for det ikke kommer til at ske. Og så blev vi enige om, at vi kunne muligvis lægge nogle papir ind til bankerne i byen, og der var 5 af dem. Vi går så ind og spørger om de vil modtage et brev, hvor folk må skrive ja eller nej til, at der skal bygges på den grønne plads. Og det viser sig jo, at der er en kæmpe medvind i vores idé om, at der skal ikke bygges på den grønne plads. Vi fik 2.100 underskrifter, og vi klapper i hænderne, for det viser sig jo, at så blev der jo investeret i at udsmykke den grønne plads. Jeg har en, som jeg meget gerne vil give den videre til, og det er Svend Jespersen, en Hirtshalsdreng. Han var 5-6 år, dengang jeg kom til byen. Jeg havde så været på Island, og jeg havde også været i Amerika. Viser det sig, at han havde en rigtig god ven i Seattle, der hed Børge Boskov.
Og Busgaards far, der var jeg hos på Island i 5 måneder inden for gartneri. Busgaard, han var 5-6 år gammel på Island i Mosfeldt. Men da han så bliver voksen, der rejser han så, hans far har helt vildt med at flyve. Han har også licens til de små maskiner, den gamle Laurits Busgaard. Da Busgaard bliver voksen, så tager han til Canada og lærer at flyve og arbejder så i nogle år for et kanadisk flyselskab. Boeing i Seattle, de skal have en sælger, og der søger så Børge Busgaard stillingen og får den. Det ender med, at Svend Jespersen og familie, de bliver meget fine venner med Børge Busgaard. Han er i mellemtiden blevet gift med en kanadisk dame, og jeg flytter til Seattle. Det er jo så helt utroligt. Jeg kender Svend Jespersen fra 5-6 år gammel, og jeg kender Børge Busgaard også fra 5-6 år gammel. Det var nogle af deres bedste venner i Seattle, og det er jo en helt drøm. Vi har simpelthen fælles venner i Seattle.